Jeg hedder Kurt Andersen, jeg er 53 år gammel, og jeg har bygget en af verdens fedeste F-16 flysimulatorer. Nu ruller vi. Mit mål med den F-16 simulator, jeg har bygget, det er at komme så tæt på den rigtige F-16 som overhovedet muligt. Hvor realistisk er min simulator så? Altså, hvis jeg skal sige det på en skala fra 1 til 10, så vil jeg sige, at den er måske på en 8-9 stykker. Utrolig mange skærme og instrumenter og paneler og knapper og det hele. Fuld metal her i hele fuselagen, som vi har laserskåren ned i Tyskland, og jeg har siddet herhjemme og samlet. Konsollerne er også dernede fra. Mine backup-instrumenter, sådan set, dem jeg har her nede mellem benene. Dem har jeg så fået fat i. Koster en formue og få den bygget om. Altimeter til markmeter, til angle of attack, vector velocity indexer, ADI. Alt virker. Nu flyver vi efter en bestemt rute, det vil sige, at vi har nogle waypoints, vi flyver efter. Trykker den her attitude ned. Hold, så drejer flyet automatisk, som I kan se, over mod steerpoint 8. Med hensyn til skærmsystemet, så er det 3 Full HD projektorer. Men det giver den her immersive følelse, det er at sidde i cockpit. Så skal vi så ud og skyde nogle fjendtlige fly ned og smide nogle laser-guided bomber ned på vores target, som er et nuclear plant. Strap on. Der har vi vores nuclear plant ude, og det er den, jeg skal ind og låse på. 4 sekunder, 3 sekunder, 2 sekunder, 1 sekund. Så kommer de nu. Bum. Det er lidt surrealistisk at sidde og gøre sådan nogle ting, men det er spændende, og det er sjovt, og måske også lidt skræmmende, fordi det er jo det rigtige piloter. Det er jo deres job at gøre de her ting, som vi andre bare ligger og leger med. Nu sidder jo nok mange derude og tænker på, hvordan kommer man i gang med sådan et simulatorprojekt. Det starter langt mindre end det her. Det her har taget mig 20 år og adskillige opgraderinger. Det startede med et HOTAS, altså et joystick på skrivebordet og et headset. Og så er jeg blevet lidt mere hooked på det og bygget på det tidspunkt det, vi kalder et desktop pit. Omkring 15 år siden, der bygger jeg så den første fulde fuselage i fuld træ. Og så på et tidspunkt, så kommer skillevejen. Skal vi bygge noget større, eller skal vi nøjes med det, vi har her? Og der valgte jeg så at gå fuld ind. Min drøm har altid prøvet at bygge så realistisk som overhovedet muligt. Lave alting på den rigtige måde. Tag mål og ting og sager på rigtige fly, og tage billeder til flyshow og ting og sager. Prøve at lave det så realistisk som overhovedet muligt. Og så ender man altså op med noget, der er rigtig, rigtig godt. Så gør vi klar til at lande derinde. Vi har tilladelse til at lande straight ind på runway 18. Det har selvfølgelig kostet rigtig, rigtig mange penge, og jeg tager slet ikke sætte tal på det. Men når jeg skal sprede det ud over 20 år, og den fornøjelse, jeg har haft, så har det været det hele værd. Og til alle jer andre drengerøv derude, som nok godt vil i gang, altså selve softwaren til den simulator, jeg flyver med, I kender alle sammen Falcon BMS, det kan købes på Steam for $10. Det er super fint at starte med et joystick. Køb et godt headset, og så er man sådan set i gang. Man kan selvfølgelig også købe det brugt. Det kan gøres i alle prisklasser. Så lige pludselig så bliver man bit af det, og så kan man slet ikke få hold på det igen, og så bliver det næsten en hel besættelse for en. Men sådan er det jo. Så klik ind på DBA, køb et godt headset, en skærm, joystick og en computer, så er du flyvende.